Det er, selvom jeg tror på, at vi kan vinde næste valg, så bliver det op ad bakke. På cykel, uden kæde og uden gear. Udfordringerne er mange. Vi skal. Forsamling og et forslag, der hedder urafstemning per brev. Når vi skal over til afstemningen, så vil stemmesedler, hvor der måtte være kryds ved den tredje mulighed, nemlig urafstemning ved fremmøde, lige det. Tag nogle gode billeder, vi skal bruge. Hvis vi lige 94 stemmer, der er en blank, en ugyldig, og der er afgivet 33 stemmer på Lisbeth Løkke Hasvig og 159 på Mette Frederiksen. Det gør jeg af hele mit hjerte, om jeg må være. Har lov til at se, at i de diskussioner, vi har haft, både her og i foreningerne, har jeg kunne mærke meget tydeligt, at den politiske uenighed mellem mig, Lisbeth og Peter faktisk har været ganske lille. Og derfor håber jeg også, at Peter kan få et godt samarbejde i Værløse og i kredsen. Til resten af jer, det er selvfølgelig en fantastisk oplevelse for en, som har været politisk aktiv i en del år, at få det meget fornemme hverv og få lov til at være folketingskandidat.